Er du lokal håndværker og mangler en hjemmeside, der rent faktisk skaffer kunder? Hos Ordinær Web Services laver vi professionelle hjemmesider, skræddersyet til håndværkere som dig. Hjemmesiden du ser her er et eksempel på et tømmerfirma, men designet kan bruges til alle typer håndværk. Tømrer, murer, elektriker, VVS og meget mere. Alt på siden kan tilpasses din virksomhed. Farver, logo, billeder og tekst bliver tilpasset, så dine kunder genkender dig og føler tillid. Vi bygger hjemmesider, der er nemmere at finde på Google, nemmere at bruge og nemmere at kontakte dig fra. Har du særlige behov, laver vi også skræddersyede løsninger, der passer til netop dit lokalområde og dine ydelser. Vores komplette håndværker-hjemmesidepakke starter fra kun 5.999 kroner. Få en hjemmeside, der arbejder for dig, også når du selv er ude på opgaver. Ordinær Web Services. Hjemmesider til lokale håndværkere, der ønsker rigtig kvalitet.